På seng. Velkommen til slåskampen. Værsgod. Du skal have en pensel. Du skal have en pensel. Nej, det skal du. Nej, du har tisset dig i nat. Ja, jeg får det. Du skal være med først. Det ser meget forkert ud her. Daniel, flyt dynen. Dynen er korthuden. Jeg tror, det falder ind i kanten. Jeg sætter dyner. Der er det pis. Jeg tror, vi ser så meget sammen her. Han er bare slet ikke nervøs. Hey, mit seng! Krøller min fyre. Jamen, det ser fantastisk ud. Bare bliv ved, drengen. Det ser ikke en pis. Hvis jeg Andreas, hvor fanden den slår op til? Den optager stadig. Shit. Jeg er ved at mit hoved af, mand. Daniel, du ser den her video. Så gør det her ved at storebror. Du skal stå ned til bror. Husk nu, det er bare for sjov. Jeg gør sådan der. Jeg er sådan der med storebror. I virkeligheden så tager en rigtig tiger. Nej. Hvad laver I, drenge? Velkommen tilbage alle sammen. Vi har en lille slåskamp her med Jonas Jensen og Andreas Jensen. Jeg er skide lækker. Ja, og vi er allerede i gang med vores egen her. Så ja, vi sidder her. En papegøje. Du ved godt, papegøje kan flyve, ja. Bas nu på computeren. Det ser meget forkert ud, drenge. Det ser meget forkert ud. Vi ser en stor procedure. Ja, og tak for i dag, alle sammen. Vi ses næste gang. Vi hører det godt. Hej hej.